come on. Når solen den står højt på himlen. Max. Max, kom så op med dig. Kom så i gang, Max. Max. Vi skal se. Vi skal skynde os, skal vi ved, men lige om lidt, der kommer mor ind og flyner. Hej, Max. Hvad laver du? Hvorfor kommer du ind og gør sådan noget ligegyldigt noget? Stop så. Nu er der altså bare i gang, drenge. Ikke også? I roder helt vildt. Nej. Jo. Puh, det lugter herinde. Ej, jeg har altså lige rodet op. Det har jeg. Altså, nu vil jeg ikke se det inden. Nå, drenge, vi kører. I har 5 minutter. Hvad er det, vi skal nå? Hente Mini. Og befaste. Og hvad mere? Ja, det er da nok. Da, kom så, drenge. Hallo, vi er sulte. Det er jeres helt. Det er i hvert fald ikke. Det kan jeg godt sige. Du får ingenting, Max. Nada. Hvorfor får vi ikke noget mad? Fordi at I sagde i morges, at I ikke vil have noget mad, fordi I ikke magter at få noget mad. Det skrev du nu. Skrev du det? Nej, det går han tydeligvis ikke så. Han skrev, vi magter ikke mad. Han skrev, vi magter ikke. Vi magter ikke mad. Altså, jeg skrev også i søvne, skal jeg lige hilse at sige. Godmorgen. Så kører vi. Godmorgen, far. Så kører vi. Lad mig lige få linse på. Morten, han har været så streng mod Max, han har ikke engang spurgt Max. Morten, hvor er din sko hen? Han har ikke engang spurgt Max. Hvorfor spørger du, hvor min sko er? Kan du finde dem? Nej, det ved jeg ikke. Jeg har ikke lige kigget. Hvorfor siger du sådan noget? Hvor er de henne? Jeg tror, de står udenfor. Hvad? Nej. Nå, så står de herinde. Du kan da ikke bare sige, at du tror, de er udenfor os. Hvorfor står de herinde? Ja, det er jo nok, fordi jeg var inde ved jer jo. Jamen, hvorfor? Nej. Max, har du nøglen? Nej. Nej. Undskyld. Ja? Jeg har kommet til at låse mig selv ude. Hvad gør jeg så? Er du rejse i dag? Hvad? Er du rejse i dag? Ja. Ja. Har du tjekket afslut kl. 11? Ja, kan du lukke ham ind igen? Det er lige mig. Jamen, han skal ind og hans tøj. Nå, no, du har... Ja, den er lukket døren. Ah, den er lukket døren, okay. Ja, det er ikke så godt. Nej. Og men jeg har kun fået den ene lidt sig. Det er den dør. Ja. Ej, hvor dejligt. Tak skal du have. Tak. Det er fordi, I stresser mig sådan der. Jeg har ikke tandbørs med. Har du tandbørs med? Nej. Du er fandme ulækker. Ej, jeg tænker bare, at vi har lukket jer. Hvor er lukket din tandbørs? Hvor er det, jeg skal. Ej, Max, det går f***ing ikke. Jeg vil gerne sidde foran. Nej, du skal sidde med den, Morten. Morten, jeg har den største numse. Jeg skal sidde foran. Hvorfor skal du altid være så stresset? Fordi at vi har to drenge, der ikke kan finde ud af at stå op. Så nu bare kør, far. Vi skal afsted hurtigt. Ja, hvorfor kører vi ikke hurtigere? Nå, men folkens, så i byggeri, det er da jo flot. Velkommen til den her vlog, det har vi stadig ikke haft tid til at sige. Det her det er bare en helt almindelig vlog. Vi har lidt travlt i dag, vi får besøg til TV2, vi er i gang med... Okay, nej. Nå, men vi er i gang med at lave sådan en dumme. Okay, hallo. Hallo. Hej, hey der. Okay. Vi vil lave et dokumentar, eller det er ikke os, der vil lave det. Jo. Vi kommer lige fra Hotel Legoland. Vi har lige været over at filme noget der. Det kan jeg se en anden vlog. Tror jeg, jeg kan vinde årets vlogger til Guldtuben. Det kunne da godt være. Ja, hvad er du heldig, du vinder noget? Nå, du ikke vinder noget i alt andet. Hvad må man sige? Hej Mette. Hej Morten. Vi vlogger i dag også. Nå, hvor hyggeligt. Det er TV2, der er her. Vi har haft lidt travlt, virkelig travlt. Jeg har ikke engang fået linse i. Så får vi lige hurtigt noget frokost, fordi Max og jeg, vi ligesom ikke fik lov til at spise noget morgenmad. Du vil også have noget, hva' Mini? Vil du også have noget mad, hva'? Du sidder bare dernede og sådan helt totalt og froderen på, hva'? Der er sygt travlt, fordi vi skal have optaget en masse til vores kanaler, og vi skal have optaget til TV2. Hvad er det her for noget? Har jeg ikke noget shampoo? Skal du ikke bade dig? Nej, jeg skal bare lige vaske mit hår, fordi det her, det duer jo ikke. Jeg kan ikke komme i tv sådan her. Hvad er det? Shampoo? Er det sådan noget, jeg nakket for at hotel eller hvad? Så planen er, at vi skal have fundet på noget, vi kan filme til Naja og Max's kanal. Har en hårdtør? Det er jeg jo ovenpå, men kan det ikke være lige mig? Jeg kan jo ikke se sådan her ud. Jo, men det er lige mig. Mor, hvor er jeres hårdtør henne? Kom, skynd dig. Hjælp mig. Du har bare stået lidt før op, Morten. Nej, det er ikke min skyld, det her. Det er fuldstændig din skyld. Så rolig. Mor, kom nu. Jeg tager lige om lidt. Jeg skal bare lige have yeah. Altså er det lidt ligegyldigt, at altså, når man skal på tv, så skal man jo også se godt ud, når man endelig får lidt tv-tid. Fordi jeg bløder. Han ser den der. Det ligner sådan en stor fed bog. Max har bare taget hat på, så var han klar. Har du børst tænder, Max? Nej, det skal måske lige gøre også. Ja, det lugter vildt meget ud af munden. Altså, jeg kunne ikke sove, fordi at når han vendte sig mod mig, og jeg bare kunne lugte hans ånde. Du ligner, at han var en bund. Hvad?
Husk at tænke, du er... Er det blå? Du er afskyelig. Du er vemmelig. Det er lige meget, Max. Max, gå ud din vis. Jeg skal kaste op ved din oversyn. Mor, har du tænkt, om du er bussemand? Nej. Ej, jeg kunne også godt trænge til at barbere min næse. Ej, jeg ser bare træt ud i dag, synes jeg. Ja, nå, vi er klar. Jeg har fået TV her. Oste, marmelade, grød. Vi er i gang med at finde ud af, hvad vi skal filme til Naja Max. Jeg har ikke nogen idé nu på daværende tidspunkt. Det skulle gerne komme til mig. Oh my god. Skulle det komme i dag? Nå, vi har faktisk fundet på en sjov idé til Naja. Er det en meget video, det hjælper den her morgen? Ja. Yeah. Hvor mange? Kan du vise din video i dag, Max? Morten, kan jeg så ikke lige låne en af dem der? Jeg skal lige finde den. Når den er den dårligste, så kan du få den. Jeg finder den, som jeg ikke gider det. Ja, nemlig. Men altså, Max, kunne du ikke bare finde på din egen idé? Nå, men det er altid godt lige med... Ja, jeg kan ikke rigtig finde på nogen, så. Det kan være, du siger en idé, og så tænker jeg måske videre på den idé. Ligesom mor, hun giver altid en mega dårlig idé. Okay, har vi noget håndjern? Har vi ikke håndjern? Hvad skal vi bruge håndjern til? Det ved jeg ikke, en idé. Hvorfor har jeg ikke håndjern? Det er da noget, der er mor i på det her. Nej, Morten. Fandt du en idé til Max? Fordi vi skal også i gang, jo. Vi har stadigvæk ikke fået det kaffe, det her. Vi har en pisk. Ej, det var jo bare sjovt. Jamen, jeg kan slet ikke få den her... Nå, jeg bliver nødt til at stå sådan her. Så kan jeg ånde dig ned. Okay, jeg gider lige lade være med at råbe så meget derude. Vi råber dig ikke. Man kan ikke høre. Hvad man selv tænker her. Vi er i gang med at skrive manus til Nayas kanal. Det er faktisk Naja, der har fundet på. Det er faktisk Nayas idé. Læreren, som Naja spiller lærer, byder velkommen til denne ekstra skolehjemssamtale. Og læreren, der har flere problemer, så har vi i den sidste matematiktest set, at Naja har 30 fejl ud af 30 opgaver. Og så siger Naja, far, det var den, du lavede. Læreren har lige så siddet og sagt, nu er vold jo ikke løsningen, vel? Og så ej, du kan godt lige få en lille knyt nu. Og det ender med... Du skal ikke slå med dårlige skulder. Mor slår. Så ender det med, at jeg skal over og sprøjte dig. Du må selv vælge, hvor jeg skal slå dig. I hovedet. Ja, du er det nye, det. I hovedet, ja. Skal. Det skal se ægte ud. Ja, altså det skal også være ægte. Det kan være en lusing. Vi bruger ingen sound effects her. Vi skændes, og så slår jeg, og læreren og Naja sidder... Det ender jo i drab til sidst, det der, mand. Læreren og Naja sidder virkelig... Hun skulle bare til forældresamtaler. Ej, skal det ende i drab? Nej. Ej, det kan vi ikke. Nej, til Nayas kanal. Prøv lige at se alt det her udstyr, der er lined op. Alle de der, vi har over det hele. Det er jo nærmest Paradise Hotel, det her. Solen skinner i hvert fald til Paradise, ligesom i Paradise Hotel. Skinner den ikke det også? Vi kører. Okay, vi skal skulle hjem sådan til. Og Naja, du skal bare sidde væk, og I skal sidde og se overgangsskuddet. Vi kom ind. Vi har kun TV2 med, det gør ikke noget, Max, du løgn. Max, kom så. Open, Max. Vi har alle sammen set det. Ja, det er blus. Ej, mor. Ej, hvad støvet, Morten? Det er det, jeg siger, mor. Altså, I gør ikke ordentligt rent. Det er da godt nok noget af en fancy lærer, du lige... Hvad hedder du så nu? Det gik det. Det ligner lidt sådan Dolly Parton. Er det ikke rigtigt? Så skal vi have lærerscene 2, klip 2, eller hvad man nu siger. Jeg har indkaldt jer til den her skolehjemsamtale, fordi der er et problem. Der er flere problemer. Far, hvad skal mor? Hun skal ud og hente kufferten, hun skal ud og pakke den. Pakke til hvad? Vi skal jo weekend op. Far. Kom. Vi skal lige have GoPro'en. Skal mor pakke nu? Ja. Vi kan udspille den nu. Oh my god. Du gemmer dig der. Nu skal du skynde dig lidt da. Ja, hvordan sender man den her? Oh my god, kom nu. Ja, nu rolig da. Sæt den der. Men så, jo, men hun filmer det. Hun er det herinde jo. Sæt den nu herhen. Her. Det er fint der. Bare her. Gem dig. Ja. Jo. Ja. Hold den i. Er du sikker på, hun kommer herop? Ja, for hun skal. Hende tøj er jo her jo. Hvor gemmer du dig? I er det lort? Nej, for den er dyb jo. Jeg gemmer mig ind i hjørnet. Hvad far? Far. Prøv lige, kan du ikke lige filme med min mobil? Thank you.
Ej, Morten, hvad laver du der? Ej! Kukuk! F**k, jeg fik et chok! Ej, hvad laver I? Ej, Morten! Tænk, hvad fanden er det for en lyd, der pludselig er dut? Jeg står lige ved at pakke. Jeg kunne lige godt lave gymnastik eller sådan noget, Morten. Ej, er der kamera der? Morten, hvad har jeg lavet? Jeg gik og sang. Ej, Morten. Ja, mor. Kan du ikke huske, at jeg lavede en med Naja, hvor jeg udspillede Naja? Jo, det skal sgu da ikke gå ud over mig. Det var godt, hun ikke forresten begyndte at klæde om. Det var, jeg kunne have fundet på at tage tøj, da jeg prøvede det der tøj. Jeg var klar over det. Jeg tænkte også lige, at jeg må hellere lige sige noget i tiden. Det var nok en god idé, ej, Morten. Så må du se mig her, om det der er optaget, det er godt nok. Ej, der skal fandme altid ske ting og sager, når du er her, Morten. Ja, ja, ja. Ej, far, det her er jo mega dårligt filmet. Man kan ikke engang se mor. Kan du ikke bare stikke telefonen ud, så hun jo se den i os. Ej, jeg bliver sådan helt i tvivl, hvad jeg lige lavede. Ej, du kunne faktisk godt have fundet på at gøre noget lidt mere pille. Ja, det er det, jeg tænker. Er du klar, at jeg godt kan finde på at lave planken og sådan noget lige på? Jo, det kan jeg. Og jeg kan kun i 3 sekunder eller sådan noget, at jeg er fuldstændig rød i hovedet. Du får til at brøbe. Ja, lad du lige overraske. Ej, der er op. Lad du lige overraske der, mor. Und ich schwimm. Schwimm. Nå, velkommen til Hanne og Mortens køkken. Und ich schwimm. Schwimm. Max, stop med det. Ej, hvad er det her? Det ligner sådan en græsplæne. Skal der osten? Morten! Sagde du ikke lige, der skulle osten? Jo, så putte den ned i skålen, i stedet for på gulvet. Kan ikke til at gøre hovedrengøring også, der? Det gider vi sgu ikke, du. Nej, det er du altså ikke godt. Skal det hele ud? Må det ikke være lidt bedre? Må jeg sgu jeg tror, du skulle røre. Må jeg, kan du fortælle seerne, hvad det er, vi overhovedet laver? Vi laver simpelthen en Big Mac roulade. Jeg er en glad lille cowboy. Jeg ved ikke lige, hvad sker med her bag, men det kan jeg ikke sgu. Max, gå væk, du er underlig. Hvad er dog det? Hvad er dog roulade? Det ser ikke særlig tiltalende ud. Det er nok en eller anden slanke. Det ligner jo uden skidt ævnbrød. Så er du mega usad. Du ved jo ikke, mig du skal på, du hævler bare på med. Det er præcis for mig. Det er direkte bagnet, det der. Boy. Hvordan fik du idéen til det der kreation, kalder vi den bare? Af min kollega. Smager det, som du forventede, mor? Den er altså virkelig vandet. Ja. Det er som at spise vand. Altså, jeg kan lige godt bare drikke det her. Man skal lige bruge frisk spinat i stedet for. Jeg tror. Altså, jeg kunne godt forestille mig, at det vil smage godt. Det tror jeg faktisk også. Jeg tror, at det vil smage godt, hvis det er. Jeg fandt lige ud af, at jeg slet ikke har lavet nogen outro på den her video, så jeg vil bare lige sige tusind tak, fordi I gad sig med. Husk at like, husk at subscribe for flere videoer. Ha' det godt. Hej hej. Okay, nu har jeg lige fået min familie samlet. Hvad er det, vi skal i dag, familie? Vi skal ind og se en Lego-film. En verdenspremiere Lego-film. Jeg har faktisk også en anden overraskelse.